Vi har allerede spildt tid nok. Son Gohan, nu kommer vi. Ja, vi skal nok redde dig. Nu går vi til kamp imod Saiyajinen. Selvom det er det rene selvmord. Men hvis menneskeheden alligevel er dømt til undergang, har vi jo ikke noget at miste. Så kan vi lige så godt gøre forsøget. Er I klar, venner? Mm-hmm. Ikke så hurtigt. En ulykke kommer sjældent alene. Piccolo, ja, nu kan det dårligt blive værre. Hvordan i alverden har du fundet os? Det var lidt nok. Jeg fulgte bare efter Raditz. Der kan man bare se. Jeg vidste ikke, du kendte Raditz. Vi har kæmpet mod hinanden, og jeg endte med at blive ydmyget på det groveste. Det bliver mig, der tager med dig. Hæ? Jeg har besluttet mig, jeg tager med dig. Jamen, du er... Det væsen besidder en styrke, der er større end noget andet her på jorden. Du vil aldrig kunne besejre ham, heller ikke med dine venners hjælp. Og jeg vil heller ikke kunne besejre ham alene. Så derfor... Derfor må vi forene vores kræfter og kæmpe side om side. Det er den eneste måde, vi kan besejre ham på. Jeg tror, du har ret. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvorfor du pludselig gerne vil hjælpe mig. Jeg gør det skam ikke for at hjælpe dig. Jeg er flintrende ligeglad med, om han udrydder hele menneskeheden. Det rører mig ikke. Og jeg er ligeglad med, hvad der sker med din søn. Men Raditz står i vejen for mine egne planer om at erobre jorden, så ham må jeg af med for enhver pris. Når først vi to har gjort det af med Raditz og har taget os kærligt af hans to kammerater, som også er på vej mod jorden, så er du den næste i køen, Son Goku. Og når jeg slår dig ihjel, så underlægger jeg mig kloden. Og så vil verdens herredømmet endelig være mit. Du glemmer en ting, Piccolo. Jeg vil aldrig nogensinde tillade, at det kommer så vidt. Jeg vil gøre alt, jeg kan for at standse dig. Men hver ting til sin tid, og lige nu må vi arbejde sammen. Ja, du har ret. Der er ingen anden udvej. Tro mig, det er bestemt ikke med min gode vilje, at vi nu kommer til at kæmpe side om side som våbenbrødre. Men vi har desværre ikke noget valg. Bulma, lad mig få drageradaren. Vi tager afsted nu. Ja, jeg kommer. Nå, Piccolo. Tror du, du kan følge med, eller skal du have en plads på skyen? Meget morsomt. Du ved udmærket godt, jeg er i stand til at flyve dobbelt så hurtigt som din lille sky der. Lad os nu bare komme afsted. Tiden går.